Elsker du at sove længe? Nikolaj Hus. Det er ærgerligt. Du kom 10 sekunder for sent. 2 ture igen. Forstået? Nej, det var Peter. Ja. 2 ture. Der er altid god morgenmad. Elsker du dejlige varme bade? Du kommer til at få fede timer med forstående lærere, der vil hjælpe dig når som helst. Altså, jeg forstår ikke lige det her. Kan du ikke lige prøve at hjælpe mig? Altså, det er ikke... Altså, kan du ikke lige prøve at hjælpe mig? Men jeg forstår det ikke. Kan du ikke hjælpe mig? Gå ned på dit plads. Du kommer til at få venner for livet. Jamen altså, han har jo ingen chance. Det er en varebæver, mand. Ja, men seriøst, det er en kænguru for helvede. Den har... Hvad er der? Du er pæn! Du kommer til at få tider, du aldrig glemmer. Der er mange fede linjer, blandt andet dans. Og adventure. Sådan er efterskole nemlig ikke. Det er meget federe. Yeah! Jeg tænder varmt bad lige. Er vi klar? Okay, Du skal lige vente sådan 5 sekunder, så vi lige kan nå at stoppe det. Ja, jeg skal gøre sådan her først. Ja, og så skal du kigge op, og så kigger jeg op. den strynet. Og så hælder du, eller hvad? Ja. Det er nok nemmere at kaste. Du skal op af sådan der. Jeg får helt den af i hovedet. Ja, og sådan spand. Kom on, lad os køre. Okay. Til de seriøse tidspunkt. Det kan jo ikke, jeg må ikke tage halvdelen fra. Der er meget sne, mand. Nej, fordi det er jo tricket, du skal rigtig meget. Altså nu har vi et halvt minuts optagelse, jeg ved ikke. Prøv lige at stoppe. Fuck, nu er jeg alle sammen. Det var ikke koldt. Nu optager vi fucking igen. Er vi klar? Nej, stop. Nu holder du kæft, vi er klar. Nej, pisse du. Du gjorde det fucking igen, ikke over mig. Stadigvæk halv kommet nu. Vi bliver så nødt til at have den, men... Ja, okay, så lad være med at gøre det der. Og så stopper du. Du skal ikke så langt frem. Det ved jeg godt, men det er jo... Du skal stoppe den. Og så skal det... Altså, når jeg filmer 2 sekunder, begynder vi at snakke. Vi kører. Jeg bare snakker med et eller andet. Nej, har du hørt om den der varebæver der? Ja, men han har jo ingen chance imod vare kænguruen. Altså for helvede, det er en bæver, mand. Shit. Altså, hvad er der?